Er du passiv, Michael? Eller er det mig, der er passiv? Okay. Ja, det tror jeg, at så kører jeg bare igennem der. Hvem er politiet efter dig? Okay. Jeg prøver at lægge den ind, som man siger. Wow! Shit! Nu slår jeg Rune ihjel, jeg er bare ude. Okay. Oh.